Regeringen, KL og Danske Regioner arbejder i øjeblikket på en ny strategi for digital velfærd. Og det gør vi vel grundlæggende af to enkle årsager. For det første, at når man kan gøre tingene smartere og billigere, jamen så får man råd til noget mere af det, man synes er vigtigt, f.eks. sundhed og uddannelse. Og for det andet, at det er også en måde at få bedre velfærd på. Vi er allerede kommet langt, når det handler om, at vi kommunikerer digitalt med hinanden. Nu skal vi det næste skridt, hvor vi også gør selve velfærden digitalt, hvor vi i skolerne, på sygehus, i ældreplejen, bruger de digitale løsninger til at få en bedre velfærd, som vi samtidig kan levere billigere, og dermed frigøre ressourcer til noget af det, vi synes er vigtigt. Danskerne ønsker jo ikke bare den samme velfærd, som den de kender. De ønsker noget, der passer til deres liv, deres tilværelse, de problemer, de har, og ikke bare en metervare. Og det kan vi bruge digitaliseringen til at komme meget længere i retning af. Tag nu for eksempel den patient, der har for eksempel en lungesygdom, som man skal leve med resten af sit liv. Der har man jo ikke lyst til at være indlagt på et sygehus i store dele af sin tilværelse. Man vil gerne være i sit hjem. Hvis en digital løsning kan hjælpe en med at blive herre i sit eget liv, tjekke sine egne kritiske funktioner, og på den måde i højere grad klare sig selv, så er det jo et skridt fremad. Det er vigtigt at holde fast i, at strategien for digital velfærd selvfølgelig bidrager til en bedre velfærd, men også bidrager til vækst. Den kan også ses som et led i hele den vækstplan for Danmark, vi nu har lagt frem. For hvis vi arbejder systematisk med digitaliseringen i den offentlige sektor, hvis vi dokumenterer, hvad der virker, hvis vi sætter os nogle høje mål, der peger langt frem, jamen så kan de virksomheder, der hjælper os med at udvikle løsninger, også dokumentere, at her på deres hjemmemarked, der leverer de noget, der kan sælges i udlandet. Og det er der et klart privat vækstperspektiv i, hvor den offentlige og den private sektor spiller sammen om noget, vi kan leve af for fremtiden. Hvis vi virkelig vil have i Danmark en sammenhængende offentlig sektor, hvor den ene hånd ved, hvad den anden gør, og hvor borgeren føler, at det er hendes eller hans behov, der er i centrum for det, vi leverer fra den offentlige sektor, så er det et helt ufravigeligt krav, at vi i højere grad deler den viden, vi har på tværs af sektorer og institutioner, og at vi også får udbredt de gode løsninger, vi allerede kender i forvejen. Der er allerede i dag masser af digitale teknologiske løsninger, som er udviklet, som er velafprøvet, som virker godt. For eksempel det, at man på sygehusene bruger tolke via videokonferencer til tolke over hele landet. Det gør man billigt og effektivt. Jamen hvis vi udbreder det til flere dele af den offentlige sektor, hvis vi deler de data, vi har, den viden, vi har, og lægger en strategi for det, så vil den enkelte borger opleve en offentlig service, der hænger bedre sammen og er en højere kvalitet.